set, vi lavede engang en video med en kat, og Maxime og Dorka og mig bag et tæppe. Det ligger på vores Facebook hjemmeside, hvis man vil have et godt grin, eller også bare tænke på, hvad fuck har de gang i. Det var sådan en festival, den blev til en sen aften, og der har vi annonceret, at der er masser af priser at vinde. Så vi starter med en af de masser af priser at vinde. Og det er, og Dorka vil som hoveddommer vil læse resultatet, eller sige resultatet for bedste kostyme. Kan du læse? And the winner is not. So the winner of the best costume is Pernilla Real. Så har vi bedste tricks. Enhver poler ved, at et godt trick det er sådan et og det er noget, og det er noget med noget, og ud fra noget, og ud til noget andet. Så bedste tricks, dog. Again. Best tricks goes for Nicholas. Which one? Ej, det kan I tage bag. Så er det jo så, begynder kategorien. Er I spændt? Ja. Vi har 3 deltagere, og Dorka vil læse 3., 2., 1. pladsen op. Giver jo så sig selv, når 2. pladsen er nævnt det også. Så, tromme. So in the beginner category, the 3rd place goes to Christine. Second place goes to Darina. And the winner is Tina. Det er en fælles førsteplads, jo, eller hvad? Man vinder katten